Hej, jeg hedder Heidi. For at du kan tage vagter for PowerCare, så kræver det, at du anvender vores bookingsystem. I denne video vil jeg derfor gennemgå, hvordan du logger på PowerCares bookingsystem, og herefter vil jeg vise dig de vigtigste funktioner. Du kan logge på PowerCares bookingsystem 2 forskellige steder. Du kan logge på vores hjemmeside powercare.dk eller ved at bruge PowerCares app på mobiltelefon eller tablet. Men vi starter lige med hjemmesiden, for det er herinde, du udfylder dine stamoplysninger og dine kompetencer. Det er ikke muligt at udfylde disse oplysninger inde på appen. Det er vigtigt, at du udfylder dine stamoplysninger og dine kompetencer, så du får din løn, og du får de vagter, der matcher dig og dine kompetencer. Når du kommer ind på PowerCares hjemmeside, går du herind og trykker på log på, og går ned og trykker på Danmark e-mail-sektor. Og herinde vil du skulle sætte brugernavn ind, som vil være din e-mail. Den taster du her. Og herefter går du ned og trykker på glem adgangskode. Når du har trykket her, så vil du sende et link, hvorefter du kan oprette din egen adgangskode, så du kan komme ind i PowerCares bookingsystem. Når du har fået dit password og logget ind på PowerCares bookingsystem, vil du komme herind på forsiden, og herinde vil du kunne se, der er en menu, og så skal du trykke ind på min side. Herinde der vil du kunne opdatere dine stamoplysninger og dine kompetencer. Før vi kan udbetale din løn til en korrekt konto, skal du indtaste dit registreringsnummer og dit kontonummer. Det er også herinde, du kan sætte kørekort ind. Og hernede kan du angive, om hvilke vagt ønsker du har. Om det er dagvagt, aftenvagt, nattevagt eller weekendvagt. Herinde kan du også sætte kommuneafgrænsninger ind, for hvilke kommuner du ønsker at tage vagter for os. Længere nede vil der stå pårørende. Her må du gerne sætte nærmeste pårørende ind. Husk altid at gemme ændringer. Når du har udfyldt dine stamoplysninger og kompetencer, så er du klar til at tage appen i brug. Du kan downloade appen inde på Google Play eller App Store. Appen hedder PowerCare Vikar. Når du har downloadet appen, så er du klar til at logge ind. Nu har du downloadet appen, og herefter går du ind og taster din e-mail ind og din adgangskode. Du vil herefter få en boks op på din skærm omkring, om vi vil sende dig notifikationer. Det skal du sige tilladelse til, for ellers vil du hurtigt kunne gå glip af at få besked om nogle vagttilbud til dig. Nu er du inde på forsiden, hvor du vil kunne se en oversigt over alle de vigtige beskeder fra PowerCare. Det kan være omkring PowerCares fordelsprogram, det kan være omkring forskellige e-learningsprogrammer og vores ledige vagter, og der vil også være lidt omkring sygemeldingsfrister. Når du står på forsiden af oversigten på appen, vil du oppe i venstre hjørne kunne trykke for at komme ind og se underliggende menuer. Herinde er der noget, der hedder signeringer, og her vil du skulle underskrive din kontrakt. Og så vil du herefter være officiel vikar hos PowerCare. Når du har underskrevet din kontrakt med PowerCare, går du op i menuen igen, og så går du ned i indstillinger, og under ledige vagter vil du kunne afgrænse kommuner. Og her vil du kan vælge, hvilke kommuner du ønsker. Når du skal opdatere din kalender, skal du gå ind igen på menuen, og herunder vil du finde kalender. Når du står inde på din kalender, vil den være helt blank, men når du har udfyldt den helt, vil der være en brik for hver enkelt dag. Det er super vigtigt, at hver enkelt dag er udfyldt. Du kan udfylde på ugebasis,
Og du kan også vælge at udfylde bare for en enkelt dag ad gangen. Nu udfylder vi lige for hele uge 19, og du trykker herefter på tilføj. Her kan du vælge, om du ønsker at stå til rådighed eller fri. Så de dage, du ønsker at tage en vagt for os, sætter du dig til rådighed. Herinde kan du vælge, hvilke vagtlag du vil arbejde i. Vi vil gerne arbejde i dagvagt 7-15. Du kan nu her se grønne prikker, og kalenderen er korrekt udfyldt. Det er super vigtigt, at din kalender er korrekt udfyldt, sådan at alle dage er udfyldt. Både de dage, du ønsker at holde fri, men også de dage, du ønsker at stå til rådighed. Sådan så vi kan tilbyde dig de korrekte vagter, og at vores kunder har en idé om, hvor mange vikarer vi har til rådighed. Og også for, at vi ikke forstyrrer dig, når du ønsker at holde fri. Når du vil ind og se, hvilke vagter, der er ledige, så går du ind under menuen og under vagter. Her vil du kunne se, hvilke ledige vagter, der er tilgængelige for dig. Du trykker herefter på ledige vagter, og her vil du kunne gå ind og se, hvilke vagter du vil kunne vise interesse for. Og så trykker du ja. Er du interesseret? Ja tak. Du har nu vist interesse for vagten, og du vil herefter få besked fra os, hvis du er booket på vagten. Når du har været på en vagt, vil du kunne se, hvilke vagter, der afventer godkendelse. Du går ind under afventer godkendelse, og herinde vil du kunne se, hvilke vagter det er. Du skal være opmærksom på, at hvis du har taget vagter i Københavns Kommune, så skal du have en underskrift fra kundens side. Du trykker herefter godkend, og her vil du kunne se vagten, hvor du skal scrolle ned, tilføj underskrift og underskriv. Husk at gemme. Så vil den sige, at vagten afventer nu godkendelse hos bureauet. Hvis du er helt sikker på, at du er klar til at tage en vagt for os, og du står til rådighed, har du den mulighed, at du kan gå ind på forsiden på appen under oversigten, og her vil du kunne finde et felt, hvor der står, om du er klar til en akutvagt. Hvis du trykker på den, vil vi som bookere være endnu mere opmærksomme på, at netop du ønsker en vagt akut. Hvis du ønsker at se din lønoversigt, kan du gå ind på appen, på oversigten, under dokumenter. Herinde ligger alle lønoversigter, og der ligger lidt omkring helligdagsoversigter, og hvad der ellers ville være en god information at læse op på. Herinde vil du også kunne se, hvilke e-learningskurser vi har at tilbyde. Husk, hvis du får brug for hjælp til PowerCares bookingsystem, så er du altid velkommen til at ringe ind til os på telefonnummer 45 540 540. Tak fordi du kiggede med.